alle sammen. Jeg skal møde sent i dag, så jeg tænkte, at jeg ville lave en video. Fordi her forleden, der var jeg i Matas og brugte min gavekort. Og der fandt jeg produkter under 100 kroner. Jeg har et produkt, der er 100 kroner. Og så har jeg et produkt, som er lidt over 100 kroner, men jeg fik 20% fra. Så jeg var sådan lidt, ej, så gør det. Og det var den eneste primer, jeg kunne finde. Så. Men hvis I vil se, hvordan jeg ligesom gør mig klar med de her produkter, og jeg kan ligesom snakke om dem løbende, fordi jeg prøvede dem også i går, så skal I bare se med. Den primer, som jeg købte, den er fra L'Oreal, og den hedder Studio Secrets Smoothing Resurfacing Primer. Ja, sådan der. Og den er sådan ret sjov. Den føles meget sjov i hvert fald, i forhold til nogle andre primer, jeg har haft før. Og den er sådan pink. Og så er den sådan lidt mousse-agtig. Jeg ved ikke, hvordan man skal prøve. Eller lidt yoghurt-agtig, bare lidt tykkere konsistens. Så jeg tapper lidt på at påføre rundt omkring hele mit ansigt. Fordi den her primer ikke var nær så dyr som den, jeg har for Benefit og sådan noget, så synes jeg godt, jeg kan tillade mig at påføre den i hele ansigtet. Så det gør jeg bare lige. Jeg har et spejl lige her. Er det faktisk lidt irriterende at holde det? Jeg sætter det lige ned. Så. Okay, spejl. Sådan. Så. Jeg har ret dårlig hud her ved min pande lige nu, fordi jeg har haft, I ved, den pigeting der, man har en gang om måneden. Og det har ligesom ikke gjort underværker for min hud. Det næste jeg gør, det er, at jeg tager min Maybelline Dream Matte Mousse, som jeg har købt. Jeg har den i 004 Light Porcelain. Som I kan se der. Og jeg skruer den bare af, og jeg prøvede i går at bruge den med min beauty blender, men jeg synes simpelthen ikke, at det fungerede så godt. Så nu prøver jeg. I kan se, det er sådan ret mousse konsistens. Det er meget, meget sjovt. Lidt ligesom primeren. Så jeg duber bare noget på min hud. Sådan lidt over det hele-agtigt. Ja, det må være. Så tager jeg min Nilens Jord Black Diamond Foundation børste, og den her, den er rigtig god. Jeg har lige synes, at den ikke kan blende nogen foundation, så nu må vi lige se. Okay, spejlet. Det gør den meget godt. Det, der er godt ved den her børste, nu ved jeg godt, at den her ikke er under 100 kroner, men altså, man kan jo bare påføre med sine hænder, hvis det er det, man vil. Men den her børste kan mildest talt sikkert blende alle foundations ud. Den er så god og så blød og dejlig på huden. Mit ansigt ser lidt lysere ud end min hals. Jeg ved ikke lige. I real life, der passer det fint. Jeg vil heller ikke købe en foundation, der var for mørk, fordi nu bliver det jo vinter, så. Den concealer, jeg købte, det var den her Match Perfection fra Rimmel. Det, som jeg synes var meget sådan spændende, den her, det er, at den har den her børste. Eller børste, den har sådan penselagtig. Så det, jeg gør, okay, min stemme er ret hæs, det må jeg undskylde. Det er morgen. Så jeg bruger den lige under mine øjne. Og den her synes jeg ikke fungerer så godt som highlight, og jeg ved ikke, om det er fordi, at den concealer, jeg normalt bruger, det er sådan en, det er den der fra Hard Candy, og den har virkelig bare full coverage. Og så var jeg sådan lidt, den giver ikke helt den samme full coverage, som min den concealer, jeg normalt bruger. Men jeg bruger bare min børste igen, og blander det ud. Jeg laver lige det der med at åbne munden. Det hjælper altså meget. Det strækker sådan øjnene ud, sådan så man får det ind over det hele. Ej, lyset er også ret slemt, fordi der er frost udenfor og sådan noget, så lyset er bare sådan. Så ser du hyggeligt ud, altså. Det er lidt træls. Jeg købte en Stay Matte fra Rimmel, fordi at det er virkelig den bedste puder. Nej, også Maybelline Dream Matte Mousse. Også Maybelline Dream Matte Mousse har jeg elsket. Men Stay Matte kan man også altid regne med, og jeg har købt den transparente. Så det vil sige, at altså, den er utrolig lys, men man kan ikke rigtig sådan se. Altså farven gør ikke noget. Så jeg påfører det bare til min hage.
rundt om min næse. I har set mig gøre det her før, altså I ved. I T-zonen, altså, hvor man tit bliver rimelig olieret. Jeg føler mere det sådan her om sommeren, fordi så er det egentlig også sådan lidt sved. Men her til om vinteren, der vil jeg ikke have alt for meget. Min urenhed er ikke helt dækket sig. Altså, I kan se, at den her concealer formår ikke at dække urenheder fuldstændig, hvilket er ret ærgerligt. Men ja, sådan er det. Altså, det er ikke alle concealer, der er lige gode. Jeg har aldrig prøvet den her concealer, så nu er det sådan, det er. I ved alle sammen, at jeg elsker min Anastasia Brow Powder, og jeg har prøvet at finde en, som ligesom også kunne fungere som en, der kunne ordne brynene. Og det har været den her fra Rimmel Professional Eyebrow Pencil. Og det er den lyseste brun, jeg tog, fordi at, ja, men den ser sådan her ud, og så når man tager den på, så er den sådan brun. Så farven er sådan ikke sådan, som den, ligesom man tror, den er. Men ja, jeg tror lige, jeg zoomer lidt ind. Okay, så det er egentlig, ups, jeg skal lige have børstet dem først. Der er jo en lille børste på, så jeg børster dem lige sådan op og ned. Sådan der. Jeg prøver at være meget forsigtig, fordi den er ikke helt samme farve som min bryn, og den er lidt mørkere. Den er ret svær at håndtere, men altså det her, det er jo ikke produkter, jeg sådan alle sammen, som jeg kan anbefale 100%. Altså, det er jo bare ligesom for at prøve at vise, altså, at man godt kan få lavet et look med billige produkter. Okay, jeg har ikke lyst til at fylde mere ud end det, fordi at ellers bliver det for mørkt, så jeg børster tilbage. Okay, det samme gør vi det andet. Nu har jeg godt nok ikke en øjenbrynsvideo, hvor jeg ligesom viser, hvordan jeg gør det med eyeliner, altså den her måde. Men jeg har en video, hvor jeg ordner mine bryn. Så I kan bare gå ind på min kanal og se den. Der bruger jeg selvfølgelig min Anastasia Brow Powder, fordi ja, jeg synes, det fungerer lidt bedre. Puder ser lidt mere naturligt ud end det her. Så. Jeg prøvede at finde en primer. Den eneste øjenprimer, den var fra Gosh, og den var kostet over 100 kroner. Så jeg tænkte, ej, det gør jeg ikke. Så jeg fandt den her fra Gosh. Og det er sådan en stick en, som er rigtig pæn. Så den vil jeg lige påføre til min øjenlåg. Okay, og så blender jeg det lige ud med mine fingre. Den ser meget naturlig ud, så det kan jeg rigtig godt lide. Da jeg så også var over ved Gosh, så fandt jeg den her øjenbrynspalet, og jeg har ikke åbnet den endnu, så det gør jeg lige. Så jeg tager min palet her, den er utrolig fin, har nogle meget naturlige farver, den hedder Driftwood. Der står godt nok Q22 først, men altså, det ved jeg ikke, om det betyder noget. Jeg vil prøve at lave øjenskyggelukket med den her applikator. Og jeg tror, at den første farve, jeg vil bruge, det er den her nede. Og jeg bruger det lige her. Og så påfører jeg det bare til min øjenlåg. Hvad er det? Så for at lave lidt spil med øjet, så tror jeg, at jeg vil blande de to mørkere farver sammen. Og påføre den lige herude. Og så blande den ind med den rene side. Så godt som jeg nu kan. Okay, undskyld, men det fungerede slet ikke. Så jeg tager altså min blendingbørste her fra Royal Care Cosmetics. Og tager de to farver der igen, fordi det kunne jeg simpelthen ikke finde ud af, så ja, den påfører jeg bare lige her i globelinjen. Hold fast, men det var svært bare at bruge dem der. Det kunne jeg altså ikke. Det må jeg undskylde.
En blendingmasse gør virkelig en forskel, når man skal lave sådan nogle her. Okay. Blender jeg det bare lige ud, så det ikke er så voldsomt. Okay, så jeg har brugt kun én børste, fordi nu til min highlight, som selvfølgelig er den lyse farve, der bruger jeg bare min finger og puffer den. Wow, Ida, du er så god til make-up. Puffer det bare lige under øjenbrynet. Og det samme herover. I kan også gøre det til det inderste af øjet. Og så lige tage blendingbørsten igen, det plejer jeg at gøre, sådan så jeg... Jeps. Sådan der. Så valgte jeg også en liner fra Medina, og det er den, der har den brune og den hvide ende. Jeg fortrød lidt, at jeg valgte den brune ende, men den hvide ende er det jeg skal bruge, så det vil jeg bare påføre til det, som nogen kalder vandlinjen, men jeg ved ikke, om det er vandlinjen, men den nederste kant af øjet. Så valgte jeg en The Colossal Volume Express fra Maybelline. Og det er den kat ting. Det kan I se. Jeg tager bare mine øjenvippebukker. Bukker mine vipper. Og den her øjenvippebukker er altså fra Victoria's Secret. Og jeg gad ikke lige ud og købe en ny øjenvippebukker. Så ja, den er ikke lige med i det der under 100 kroner-agtigt. Men jeg ved altså, i H&M kan I købe rigtig billige øjenvippebukker. Så børsten ser sådan her ud, og... Den er rigtig god, fordi den ligesom er bøjet, så den krøller ligesom, eller krøller. Den gør ligesom, at de forholder sig bøjet. Og så på de nederste. Og på de nederste, der vender jeg den så selvfølgelig om. Okay, andet øje. Man ligner lidt en idiot, når man tager mascara på. Men jeg tænkte bare, at den her skulle være sådan en sniksnak, gør du klar med mig, fordi... Ja. Jeg skal i skole nu her. Så har vi sådan en fest på gymnasiet i morgen, det glæder jeg mig rigtig meget til. Den har kostet 45,47, og det er Maybelline's Dream Terra Sun Bronzing Powder. Og jeg kan måske også godt forstå, at den kostede lidt... Eller den var meget billig, fordi hold fast, men den er meget parfumeret. Og det er ikke sådan noget, jeg lige lagde mærke til. Men den er meget parfumeret. Så hvis I ikke er til parfume, så lad være med at købe den her. Til den her, der tager jeg min Royal Care Cosmetics puderbørste. Og den her er rigtig god til bronzer. Det her, som jeg gør, det er jo ikke kontur som sådan, men ligesom bare at få ansigtet til at blive lidt mere sådan sol... agtigt. Altså blive lidt mere sådan livligt, fordi at det bliver så, altså også mig nu, når jeg bliver så ghost-agtig, fordi at jeg bliver bleg om vinteren. Så den blush, jeg bruger, kan jeg faktisk rigtig, rigtig godt lide, og den hedder Stay Blushed, og den er også fra Rimmel. Og den hedder 001 Pop of Pink. Og det her, det er så en cream blush, eller liquid cheek stain. Liquid cheek tint, står der. Jeg tog lidt meget der. Sådan her ser den ud. Jeg tager bare lidt her. Og puffer sådan der. Og det ser voldsomt ud, men så blender jeg det ud. Op mod mine tindinger. Og bliver bare ved med at blende ud, indtil at jeg synes, at det er, som det skal være. Og det er vigtigt, det ikke ligner, at du sådan er en klovn. Og du sådan, ja. Sådan der. Og den anden her. Op mod tindingerne, så ser det mest naturligt ud. I stedet for, at der bare sådan to prikker på ens kinder. Jeg har da altid sådan, at den her kind får altid mere end den her kind. Det er lige meget, om jeg bruger en cheek tint eller en almindelig en. Så jeg tager lige min foundation børste og kører den lige lidt på, sådan, så det ikke ser for voldsomt ud.
Sådan der. På læberne, der vil jeg ligesom lave fokuset, så jeg bruger min Gush Long Lasting Lip Marker, som ser sådan her ud. De har ikke så mange andre forskellige farver, og de har sådan en pink og sådan noget, men så var jeg sådan lidt, ej, jeg trænger til en rød farve, og så nu når det bliver jul og sådan. Så ja, jeg har allerede påført sådan en læbepomade på mine læber, og det jeg gør nu, det er lige at påføre noget puder på mine læber. Sådan så de bliver sådan lidt matteret, sådan så at farven holder længere. Jeg tager den bare her. Det er sådan en tus, kan I se. Og den dufter rigtig godt. Den mister bare lige lidt sin farve. Den bliver sådan lidt tør, og jeg ville ønske, der var sådan, at man kunne trykke på den eller et eller andet, fordi den bliver sådan lige lidt tør til sidst. Det var lukket, og I kan se, det er sådan lidt juleinspireret, og jeg ved godt, det ikke er jul endnu, men jeg glæder mig rigtig meget. Og jeg har også min sweater på det hele, og selvfølgelig begynder lyset at blive rigtig, rigtig godt lige nu. Men jeg håber, I nød den her video, og at I vil tommel op, komme til at abonnere. Og jeg håber, I får en rigtig, rigtig god dag. Nu skal jeg spise morgenmad og i skole, og jeg har ikke særlig lang tid. Så ja, jeg håber, vi ses snart igen. Hej hej!